Halløj og velkommen til. I dag der spiller jeg nogle games sammen med Nufi, som sædvanligt. Vi hygger os, når vi spiller, så derfor jeg spiller så meget med ham. Jeg håber ikke, I bliver trætte af det, fordi det gør jeg simpelthen ikke. Men ja, vi spiller nogle games, og vi har nogle, får nogle episke Big Royce, tror jeg nu fik kaldt det. Kort for Victory Royals. Jeg ved ikke, hvorfor det lige pludselig kom. Men det fik vi nogle af, og så fik vi et af winsene, hvor jeg ved ikke lige, hvad personen lavede det sidst. Men det er jo, hvad det er. I får nogle clips af det her, men inden I får de clips, så skal jeg selvfølgelig lige sige, at I gerne må bruge min kode her i iShoppen. Nu står der none igen. Jeg ved ikke, hvorfor det gør det. Det er bug. Ja. I don't know. Men I bruger min kode her, og som jeg også gerne følge mig ind på Instagram, hvis I ikke har gjort det. Og abonner og like også. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Men lad os komme til videoen. Det burde være godt være, at Moisty kommer tilbage. Det er i morgen, der er update. Det er en morgendate. Det er det. Det er lidt frækt. Det er en shock splash. Hvordan er det? Men yes. Jeg har ingen traps. Så kan jeg bare bruge det her. Jeg har ikke flere mats. Jeg har ikke flere mats. Jeg ved, det er nok. Hvis jeg kunne ramme. Død. Det ville jeg... Okay, fint. Jeg var ikke til meget hjælp der. Jeg selvfølgelig været mere ærgerligt. Dø til en combat, end at de ikke havde nogen, men... Ja, lægger en blå pump her. Nice. Nice. Nate burde lige tage dem med. Jeg vil ikke se, at min kammerat er den der. Nice. han har aldrig set den før. What the heck? Der er en del af meme-kulturen. Hvor fanden tager han? Ja, bag træet. Jeg ramte ham 100. Kommer nogen andre. Nice. Så er jeg bare irriterende. Alright. Han er åben, er du? Nice. Var der flere, der skød, tror jeg? Hørte jeg, du siger mod retail? Jo, næh, jo, lige går forbi og kigge. Lige for den skjort. Jeg har en minisætter her. Nice. Okay, så. Så lige du. Laser. Ja, lige går forbi. Jeg har ikke noget at bygge af med alligevel. Der kommer der en mech bagefter. Nice. Ja. Nice. Hans mønne kommer glidende, jeg går helt op. Ja, det gør også. Han er helt op. Han har en... han har en drum shotgun. Ja, lige nu. Han er laser. Ui, han har 1 HP om det. Han er der. Han er død. Han er hernede. Han var faktisk lidt en gamer. Ja. Høj dig. Hvordan? Nice. Den mech. Det er der også, ja. Vi har zipline, så vi kan huske. Zipline, shit. Hvad vil du gøre nu, bitch? Prøv at shotgun mig. Oh shit. Følg det. Den må du klare. Jeg må godt ud fra vores sniper. Prøv at flankere dem. Oh shit! Han er ligeglad med sit liv, her. Nå, jeg kan ikke bygge mig ind. Jeg glider ned. Jeg tror, nej. Jeg fik ikke. Nice! Stop! Ja, stop it! Det var fint, det der. Ja, han er jo ligeglad. Han skulle bare... Jeg er også med. Det er nok her. Nice. Bare for at køre på det. Clueless. Nice. To tilbage. Det er dig, der er rigtig gamer i det her game nu. Jeg er alle gamer. Du har da mange kills, har du ikke? Det var 7. Åh, nej. Jeg har kun 3. Jeg er den, der kommer lort. Jeg tror nok lige, vi har været en hård battle. Ja, det har vi sgu ikke. Ja. Jeg prøver lidt her, jeg har ingen traps dog. Nej, det er nok ikke at her. Nej, jeg kan ikke her. Jeg er død. Jeg har ramt den RPG. Jeg
De er begge to ramme på NFG. Jeg har den ene drak før. Jeg kan se, de ikke har nogen mens. Kobe? Oj. Han, den ene har ikke set, og ham kan du nærmest, ham kan jo godt skyde os, tror jeg. Det er med, ja. Hvad er lige præcis? Lige præcis. Wait, what? Gamer? Og... Hvad fanden laver han? Ja, så er det ikke. Fuck, det er på en zipline. Jeg bliver på zipline nu. Ned i hovedet på ham. Jeg bliver på zipline. Jeg bliver på zipline nu. Så åbner jeg lige. Se, hvad fik du i airdroppet mit? Du havde fået... Ej, det er ikke været dårligt, faktisk. Ej, shield måske. Ja, shield og et bål og shockwave til allersidst. Det er ikke dårligt. Ja, det er rigtigt. Jeg sidder også i bar mave og optager her, så det er sgu heldigt, at jeg kan facecam på. Oh. Ja, så kunne jeg have fået nogle flere, det lidt uheldigt, så jeg fået nogle flere kvindelige viewers. Det er simpelthen... Nej. Ah. Ej, jeg tror ikke, man må sådan noget. Ja, det må man godt på Twitch. Der stemmer man sgu alting, men... Nej, kvinder må alting. Ja, det er rigtigt. Og så siger jeg, at der bare smadrer sin kat. Forstændig lige meget pige. Ja, der, ja, alene det der giver det sin kat overhovedet. Ja, ja, ja. Nå ja, og så hende der bare tæsker den. Ja, og hende der er sådan en eller anden, der under sin hund. Ja, det stod så på YouTube, hvor hun, hun har glemt at korte noget af i redigering, hvor hun er under sin hund. Okay. Det er også uheldigt sådan noget. Det er jeg nu. Åh, oh, okay. Beamer bor her altså. Idiot. What? Hvordan der? What? What? Jeg er scope på det her. Altså, jeg skyder dem lige i hovedet, den rammer mig. Jeg går lige andet og giver. Jeg er under dig. Jo. Skal jeg have en H-bank? Det kan du godt. Men lige ned, lige ned her. Jeg kan godt takke den. Den er ramt på 100. Okay. Nice. Kønne, og der var to af dig. Jo, ja, der kunne sgu være mere end to. Det er så færdigt at være der. Det er lidt for meget. Ja, det er lige lidt meget. Shield bubble coming soon. Hmm. Så er det bare lige en holdsløb. Mm. Nej, jeg tror det er sådan en... Man kan kaste, og så der hvor den lander, der laver den ligesom sådan ligesom en stormflip, yeah, der. Bare en mindre cirkel. Hvor den, ja, så er det sådan en hold. Men jeg tror ikke den healer, jeg tror bare at så kan man ikke skyde igennem, indtil man har fjernet alt livet den har. Nå, ja, det kunne godt være. Det er sådan en cool, man skal smadre, inden man kan skyde på folk derinde. Lyder også meget irriterende. Ja, yeah, men det er jo mange andre irriterende ting i spillet. Det er ham der special move. Det er ham, der er 50 skjold kun. Ja, han er stadig skjold også derfor. Han bruger jo et chok. En op. Tog en anden også. I første. Ja, man kan bytte. Åh. Sig det. Yes. Han er 15 igen. Han er low her. Hvorfor? Maiden står på pausen. Ah, det er ham, der står på pausen, han skyder. Det er den anden. Bare over her. Han lagt nogen der. Ja, der er nogen lige over på den anden. Ja, ja. Jeg bruger bare, jeg hopper bare af, hvis de begynder at skyde. Fuck. Hvorfor siger jeg? Han bliver stående, eller hvad? Han står og higer. Det her, har han ikke lyd, eller hvad?
lagget ud. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han er meget low. Han død. Jeg ved ikke, hvad han lavede. Jeg skød efter ham, og jeg var sådan rigtig tæt på at ramme ham. Wow. Han blev bare stående og healet. Jeg kom til at... Okay, jeg kan ikke bygge. Fint nok. Kunne jeg skuffede lige så der. Det er fint. Nej, det er fandme ikke fint. Det er helt fint nu. Hvad laver du med? Du er død, han egentlig sagde. Han tog en del forhold, Lemmes. Jeg bliver nødt til lige at sætte på den hernede. Ja, ja, han er død. Jeg gør mig ned. Jeg er nede. Vi skal da have hiden kønne. Jamen, jeg tænkte bare spise den. Okay, så. Vi skal have spise den kønne. Jamen, det er det, jeg tænkte. En knocked. Nice. Den anden er på mig. Ej, de sad bare for at køre første. Nå. Den anden er så low. Det er det. Hvad pigen, han skulle lidt for meget. Øj, kæmpe carry af Nufi boy. Lad os lige holde Nufi. Var det ikke her ikke kille game af dig, siger du? Ja. Var det 1 så? Engel? Okay, bedre end 0. Det er faktisk 1 bedre end 0. Det er det faktisk. Det er 1 salt. Salt, salt, salt. Når kønne spiller Fortnite. Arh. Når V-man spiller Fortnite. Good. Nej, nej, okay. Kommer jeg her med min AK. Det var noget bedre. Sløber en AK mere hele dagen. Kan jeg kun finde AK, eller hvad? That's a det... combat to the face. Det er det faktisk. Det er That's jo not nice. Ej, det er det faktisk ikke. Er du klar til at få en Vic Roy? Jo, det kan du godt være. Har vi det hoved? Har vi det hoved på stykker allerede, eller ikke? Jo. Ja. Man kan altid bruge flere, det er lige præcis et par. Det er faktisk et par, det er rigtigt. Tagger den bare. Jeg ved godt, du ikke har brug for det, men jeg synes bare, de er sjove tag. De er så nuttede. Fair nok. Blå SMG. It's a Reebok, also Nike. Det lyder som noget af en sang. Har du ikke hørt det? Hende, der spørger en radio, jeg tror det er en spansk radiostation, om de ikke kan spille Reebok, also Nike. Så, det lyder faktisk, hvorfor de synger det. Hvad, yeah. Hvad sangen hedder rigtigt? Eller hvad de synger rigtigt? Rhythm of the Night. The Rhythm of the Night, det er rigtigt. Is it horrible or so nice? Ja, det er ikke se for. Er der større chance for, at guldting spawner i en chest frem for på jorden? Ja, ingen idé. Der er en lama. Lama. Det må jeg ikke så stor chance på at finde, for det er kun 5. Men guldting, det ved jeg faktisk ikke. Men de, chancen er større end den, de var engang. Det skal nok passe, ja. For lamaerne? Nå, for lamaerne, ja, okay. Det er rigtigt. Hanna. Jeg er ikke lige tænker mig om. Du er dum igen. Sorry. Er der en af dem? Okay, jeg fandt lige en combat. Så jeg skal lige have min AR tilbage. Fuck, der er nogen over mig. Kan du komme væk? Jeg har fundet en kist. Jeg vil prøve at komme væk i hvert fald. There we go. Jeg fik ikke en AR. Jeg kom til at tage... Åh, oh, mand. Jeg kom til at tage en pump. Nej, så pumpede hun mig! Hun er skrællet den der fucking hell. Nå, der. Jeg kan også prøve at bruge chokken nu egentlig. Det gjorde du ikke. Ja, ham tager mig. Nå, okay.
flere end dem tilbage. Hvad sker der for det her scrim her? Nej, hvad laver han? Jeg ved ikke helt, hvad han laver. Kæmpe har ikke killet gennem mig også her. Kæmpe L. Ej, så toxic er jeg ikke nu, for jeg er ikke sådan en valg. Hvor mange fik du? Jeg fik kun 3. Jeg fik 2. Det var bare dem, der gør arbejde til sidst. Og han så står der helt ude midt i det hele. Jeg forstår ikke helt. Jeg tror, han tænkte, der var måske et sekund tilbage, og han bare hurtigt ville stikke det, eller sådan noget. I don't know. Ja. I don't know. Jeg hører, at du smadrer igennem. Ja, jeg ved heller ikke. Det er sådan, yeah. Okay, han stikker den første væg, men lige så snart du begynder at skyde en anden, jamen, så skal man altså begynde at... Og hans mate, hvorfor siger han ikke, at han er lige bag ham? Ja. Du kunne bare stå og kigge. Hvis der havde velaftet kæld mere, kunne du bare... Ja, jeg tror ikke, at der var noget guld. Jeg kunne have sat trap under den bag, hvis du var.